Er på vinen lidt mere. 50 km i rendestenen foran det kongelige bibliotek og punkterer. Og så gav hun bare, sagde hun var gravid og var gravid, og så lavede hun røret på. Jeg sad der med farmor og var bare, altså, så det var rimelig kaotisk. Og da hun så den første, og vi tænker, vi skal være forældre, når vi kigger. Og så skal hun videre. Jeg tror også, der er en til. Og så kan jeg huske, at min